byde velkommen til skolebestyrelsesmøde her i folkeskolen. Det er det, den får lov til at hedde i aften. Jeg synes altså, jeg kan... der blev det endnu højere. Sådan. Jeg vil i første omgang lige præsentere skolebestyrelsen her, fordi vi har faktisk næsten en fuldstændig skolebestyrelse. Vi har et enkelt afbud fra en medarbejderrepræsentant, men udover det, så er vi dem, der plejer at være i en skolebestyrelse. Jeg hedder Mette Witt Hansen og er formand for Skole og Forældre, men i aften er jeg formand for skolebestyrelsen her, og jeg har taget mine skoleleder med. Du får selv lige lov til at tage mikrofonen. Jeg hedder Ole Stavngård. Jeg praktiserer i Rudersdal Kommune i Nordsjælland, sædvanligvis på Skovløskolen, og ellers er jeg medlem af, og også hovedstyrelsesmedlem i Skolelederforeningen. Ja, og jeg hedder Per Sand, og jeg er i dag lærerrepræsentant. Det er jeg også i dagligdagen, men der er det inde i Danmarks Lærerforening. Jeg har siddet i en skolebestyrelse for en del år siden i Aabenraa Kommune, hvor jeg har min hjemstavn, men jeg arbejder i København i dag. Yes. Jeg er jo en af de kære elever, og er også formand for Danske Skoleelever. Så jeg deltager jo her i aften som elevrepræsentant. Ja, jeg hedder Mads. Jeg er også en af eleverne. Jeg er politisk næstformand i Danske Skoleelever. Og jeg hedder Christian og er forældrerepræsentant i denne aftens skolebestyrelse. Jeg hedder Chelly og er også forældrerepræsentant i det virkelige liv. Så ja, tak. Og jeg hedder Finn. Jeg er næstformand i Skole og Forældre, og i den her sammenhæng er jeg forældrerepræsentant. Jeg hedder Grete, og jeg er forældrerepræsentant både her og også i det daglige. Godt, velkommen til. Vi har en meget stram dagsorden og et meget kort møde. Normalt var et skolebestyrelsesmøde i stedet mellem 2 og 3 timer, men så længe vil vi trods alt ikke holde på her i aften, så derfor forsøger vi at gøre det her i den korte version. Vi har taget 3 punkter på dagsordenen, som handler om de 3 opgaver, som er vores i skolebestyrelsen. Så vi vil lægge ud med at lave tilsyn med implementering af reformen. Det er et orienteringspunkt, men det er også et debatpunkt. Så derfor handler det første omgang om, at vi hver især lige orienterer om, hvordan ser reformen ud set derfra, hvor vi sidder. Og som vi plejer i den skolebestyrelse, hvor jeg er, så spørger vi lige eleverne først, fordi det er dem, der er ude i dagligdagen. Så hvad siger I elever i 9. B og 8. C? Er det ikke sådan, det er? Lige deromkring. Yes. Fortæl om, hvordan I har oplevet det første skoleår i reformtiden. Jamen altså, som 9. klasse kan jeg jo sige, at det har godt nok været en omvæltning for rigtig mange, både for lærere og for skoleledere, men selvfølgelig også for os elever. Og det vi har fået klart indtryk af, det er, at de her elementer, som vi har fået med reformen, det er egentlig noget, som vi er rigtig glade for. Desværre så er der bare på rigtig mange skoler, hvor at det ikke er blevet helt, som man gerne vil have det. Og det er jo det, vi skal arbejde fremadrettet med, og det er derfor, det er også rigtig vigtigt, at vi får en fuldendt reform, fordi at man kan sige, at det her det er det, som forligskredsen har vedtaget nu, så nu kan vi lige så godt få det bedste ud af det, og det tror vi også på, at vi kan få. Hvad sker der i 8. Jamen altså, jeg kan sige som 8. klasse, at der har rigtig mange ting, som har virket super godt i den nye reform, men også nogle ting, der har virket måske mindre godt. Sådan noget som understøttende undervisning har jeg haft super gode erfaringer med. Blandt andet har vi været nede og se noget kunstudstilling og så videre i det, vi har arbejdet med kunstnere, og det har fungeret super godt. Til gengæld har der været sådan noget som 45 minutters bevægelse om dagen, som vi meget, meget sjældent har, og som vi føler, at der er mere brug for, at bliver taget op. Godt. Hvad snakker I om i elevrådet, når vi snakker skolereform? Jamen, når vi snakker i elevrådet omkring folkeskolereformen, så er det meget tit, at vi kommer ind på, for eksempel som Mads også nævner, det her bevægelse i timerne, men på min skole, der har det været sådan, at vi faktisk har haft vores understøttende undervisning en hel dag, hvor altså for eksempel en onsdag, så har vi det samme fag hele dagen. Og da jeg hørte det første gang, der tænkte jeg, at matematik en hel dag, der tror jeg faktisk ikke, jeg har lyst til at komme. Men da jeg så faktisk fandt ud af, at man faktisk fordyber sig på en anden måde og lærer på en anden måde, så var det lige pludselig ret interessant, og man fik meget mere ud af de her onsdage, hvor man havde matematik en hel dag, i stedet for at have de her få timer, hvor man så måske bare sidder mere på skolebænken, end egentlig at komme ud og lære på en anderledes måde. Så det har været helt vildt fedt at have de her fordybelsesdage, som vi har brugt til understøttende undervisning. Super, tak skal I have. Hvad snakker I om på lærerværelset, Per?
Jamen på lærerværelset snakker vi om, at vi har utroligt travlt. Vi har egentlig oprigtigt glade for den nye reform, men vi er lidt kede af, at vi ikke ligesom synes, at kommunen har stillet de ressourcer til rådighed, som vi kunne øve det her ud i livet på den bedst mulige måde. Og der er selvfølgelig hele tiden ting, vi skal tænke over, og vi snakker utrolig meget om det, og vi er faktisk ude på at give jer børn den bedst mulige undervisning. Og jeg lytter der meget til at sige, at vi må jo prøve at vende tilbage på lærerværelset og snakke lidt omkring, jamen, hvordan får vi noget mere bevægelse ind. Altså det er nok en forsømt del, og det må vi så tage på os, og så sige, jamen det må vi prøve at se, hvordan gør vi det bedre. Fordi at det er jo en af de ting, som også kan være til glæde for os som lærere, at komme lidt i drift, han har sagt, og bevægelse. Så det synes jeg rigtig nok. Men vi har desværre utroligt travlt. Tak skal du have. Og Ole, hvad siger du inden fra dit kontor? Hvordan ser det ud der? Det ser spændende ud og ser godt ud. De nye elementer har eleverne taget sig rigtig til sig. Specielt er de glade for motion og bevægelse. Vi har prøvet forskellige modeller i forhold til motion og bevægelse. Både at lægge noget som bånd og lave noget af det i selve undervisningen. Og så har vi også lavet noget på tværs af klasserne. Og det eleverne har været medbestemmende i forhold til, hvad for nogle aktiviteter de gerne ville have indført. Og vi har også lavet et forskelligt program i sommer og vinter, fordi om vinteren, hvor at det var svært at komme ud på samme vilkår sådan generelt, som vi kunne i sommeren og efteråret, så har vi lavet det sådan, at vi lavede lidt mere i bånd og som aktiviteter, fælles aktiviteter i sommerhalvåret, men lagde det over i fagene, da vi kom ind i vinterhalvåret. Så vi har prøvet undervejs at tilpasse de ting, vi lavede, de omstændigheder, der var. Man skal også, det er jo en reform, og det er noget nyt, det er en ny måde at arbejde på, og derfor så har vi også lagt stor vægt på at lave om undervejs i forløbet, sådan så at vi har lært af det, der fungerede mindre godt, og så prøvet at lave nogle strukturer undervejs. Hvordan har du kommunikeret med forældrene undervejs? Altså jeg tænker, forældre som får at vide, nu laver vi noget om, så kan det godt være, at de måske er blevet lidt bekymrede. Det er primært foregået over forældreintra, og også primært før vi begyndte med at holde fællesmøder, for rigtig mange forældre interesserede sig for det. Vi havde stort set 50% af forældrene godt og vel til måske endnu mere, tror jeg faktisk, at der var til 2 forskellige aftener, hvor vi introducerede det. De var glade for reformen og gik beroliget hjem. De undersøgelser, som vi skal ind på senere under et punkt her, tror jeg passer meget godt, men det er ikke på alle felter, at vi er kommet godt i mål. For eksempel træning og fordybelse eller lektiecaféer har jo haft nogle vanskelige vilkår i det første år her, men vi vender tilbage med det. Super, tak skal du have. Og det er fantastisk så stille I er over på forældresiden i aften. Det er rigtig, rigtig dejligt, men jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har haft en lang arbejdsdag. Men kunne I ikke prøve at melde lidt ind, hvad er det, der bliver sagt i de klasser, som I har kontakt med? Hvad er det for meldinger, I får fra forældrene til vores børn på skolen? Endelig får vi lov til at sige noget. Værsgo. Det er jo så dejligt, når vi hører, at skolelederen gerne vil fortælle os og informere os om på intra og holde møder med os. Det, som vi oplever meget, i hvert fald hjemme ved os, det er, at lektiecafé, det virker bare ikke. Lektiecafé, det er bare pasning af vores børn. Så der synes jeg virkelig, vi skal have sat noget ind. Det er den største hurdle for mig lige nu. Det eneste positive, der har været omkring lektiecaféen, er, at vi har haft mulighed for selvfølgelig at melde vores børn til eller fra. Men der har selvfølgelig været lidt forvirring i hverdagen nu, hvor det jo er frivilligt, kan man sige. Den længere skoledag, den gør også, at børnene de er meget mere trætte, når de kommer hjem, end de har været førhen. Men om det viser sig at være et plus i sidste ende, det må man jo se, fordi at børnene de får jo faktisk også noget med derfra. Men vi kan mærke, og vi hører også, at børnene er trætte, når de kommer hjem. Jeg har en kommentar fra Silke og også fra Ole. Du vil også gerne lige have ind og kommentere på, hvad forældrene siger. Ja. Yes. Jamen altså, nu snakker vi om lektiecaféer, og det kan jeg godt forstå, det er også noget, som vi har snakket rigtig meget om i mit elevråd. Og det vi egentlig også har snakket om, hvis jeg også skal tale lidt bredere, for nu er jeg fra Danske Skoleelever, der er det jo, at man ser jo også, at lige nu, hvor at lektiecaféerne, der er jo alt den her snak om, skal de være obligatoriske efter næste folketingsvalg, skal det stadig være frivilligt. Og det er rigtig svært så at få en ordentlig lektiecafé, når det er, at man ikke rigtig ved,
hvordan ens rammer egentlig skal se ud. Og det vi egentlig rigtig meget håber, det er jo, at man kan få den rigtige hjælp, som man kan få, fordi at lektiecafé, det er også bare en lille smule irriterende ord, fordi at selvfølgelig så er det jo ikke altid, at eleverne har lektier for, men det betyder ikke, at de ikke kan fordybe sig i noget andet. Og som der er nogle skoler, der kører det, så er det faktisk sådan, at hvis de ikke selv har lektier for, eller lige tænker, at der er noget, de skal have ordnet, så går de ned og hjælper nogen, som måske har brug for det. Og det styrker jo både dem selv, fordi de lærer ved at lære fra sig, og det styrker også rigtig meget det her med, at det er en elev, der lærer en elev. Og det er i hvert fald noget, som jeg synes er rigtig vigtigt. Silke har rigtig ret i det, hun siger, at man skal jo lære hinanden, og skolerne gør det meget forskelligt. Det her med at følge, som nogle skoler kører, følg dine interesser, og gå ind og træning og fordybelse og lektiecafé. Træning og fordybelse eller lektiecafé, eller følg dine interesser. Der er jo mange muligheder for. Det kommer udefra. Det kommer udefra. Det må være Master Fatman, der har slået på Kong. Det er godt. Nå. Tilbage til temaet. Jeg tror på, at man kan gøre det på mange forskellige måder, og det er selvfølgelig også en udfordring, det at det ikke er obligatorisk at komme til det. Nogle skoler startede med at lægge det ind midt på skoledagen, og fik af undervisningsministeren at vide, at det her, de har vist ikke lige læst reglerne, fordi det skulle altså ligge sådan, så at det lå som sidst på dagen. Og det er jo også en udfordring, det, som en af forældrene sagde, det er jo nok der, eleverne er mest trætte. Og de store elever, de har, hvis de får valget mellem, kan vi gå hjem, eller kan vi følge det her, så tror jeg, at det nemmeste valg er jo selvfølgelig at gå sin vej. Så jeg har set, at vi har få store elever til lektiecafé eller til træning og fordybelse, og vi har haft mange af mellemtrinselever, og vi har haft stort set alle indskoleselever. En anden udfordring var, at det skulle bemandes med vores pædagoger, og med al respekt for pædagogerne, så er det en anden opgave at gå ind og være lærer, end den opgave, de traditionelt blev brugt til. Super, tusind tak skal I have. Nu har vi fået orienteringen, og vi har haft lidt debat. Vil du... Vi har gjort det. Jeg får spørgsmålet igen. Jamen, det var kun et opklarende spørgsmål, om jeres lektiecaféer alene og kun var bemandet med pædagoger. Nej, hos de ældste har vi bemandet med lærere, og hos de mellemtrinede har vi bemandet med lærere og pædagoger. Hos de små, der har været overvejende pædagoger. Men det har vi også ændret undervejs, fordi vi så, hvordan det fungerede i praksis. Jamen, i den forbindelse vil jeg bare sige, at der er rigtig mange kommuner rundt omkring i landet, hvis vi lige tager et helikopterperspektiv på det, der har aftalt en 50-50-ordning, sådan forstået, at halvdelen af timerne, eller halvdelen af lektiecaféen, den bemandes med pædagoger, og den anden halvdel med lærere, og det er så det, man givetvis også ved Ole har ført ud i livet på den måde. Men jeg vil så lige i den tilknytning også sige, når jeg nu har fået mikrofonen, at jeg synes, at vi skal være meget opmærksom på, at selvom vi har fået en ny reform, og vi har fået nogle ting ind her, altså hvis der er nogle ting, som vi alle parter er enige om, ikke duer, alle os, der bruger skolen, forældre, lærere, elever, jamen så synes jeg, at vi skal gøre en kæmpe indsats for at få det justeret og lavet om, sådan at det kommer til det, fordi vi er jo alle sammen interesserede i, at en skole, det er nogen, der gør eleverne dygtigere, og sådan set på sin vis også gladere. Og det, hvis ikke man gør det med lektiecaféen, så væk med det skidt. Helt op til munden. Så kan I godt høre det, simpelthen der sker et eller andet vanvittigt inde ved siden af. Det er fantastisk. Tusind tak for jeres input. Og jeg vil ikke som sådan konkludere på det her punkt. Nu har vi haft en orientering. Og jeg synes, den orientering, vi har haft, den kan du tage med, Ole, og arbejde videre på, når nu I skal kigge på næste skoleår. Jeg er fuldstændig enig, Per, det du siger i, at vi skal ikke fortsætte med noget, som ikke dur, og som vi ikke kan se giver mening. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at vi får kigget på, hvad er det, vi skal med lektiecaféen? Hvordan får vi den til at fungere? Jo nu især, når vi kommer ind i nogle nye rammer, når vi kan lægge den, hvor det passer ind i skoledagen, vi ikke er tvunget til at have den liggende om eftermiddagen, og hvor den jo bliver obligatorisk for alle. Det giver nogle andre forhold, og så synes jeg, det er fantastisk at høre de gode eksempler på åben skole allerede. Og Per, vi er fuldstændig opmærksom på, at lov 409, som nu er blevet en overenskomst, giver nogle begrænsninger.
Så mit spørgsmål er også sådan lidt, er der noget, vi som forældrevalgte i skolebestyrelsen kan gøre i forhold til det politiske niveau? Fordi vi kan jo godt kontakte politikerne i vores kommune, og lige nu hedder det jo så KL i den her skole, vi har, og hive fat i nogle ting og sige, der er nogle udfordringer, som vi gerne vil have ændret ude i vores skole. Hvis jeg lige pludselig får en mulighed for at lave en helt ny overenskomst der, så skal jeg da ikke kaste sådan en chance fra mig. Mette, tak. Nej, men jeg synes, der er jo et problem, fordi at, som eleverne siger, eller i hvert fald nævnt, så var de trætte, og jeg sagde det også selv, at lærerne er trætte. Og det er der et problem i, fordi at, jamen, der er jo ingen, eleverne mister indlæringsevnen med trætheden, og lærerne, de mister deres, deres kraft, eller hvad vi skal kalde det, hvis det er sådan, man ikke er godt udhvilet og klar til at tage imod eleverne, der hvor eleverne nu er. Så det er et problem for os, at lærere simpelthen er blevet så kørt ned. Og jeg er sikker på, at Ole han også er træt af, at vi melder os syge en gang imellem, fordi vi simpelthen ikke kan holde til det. Nej, det er ikke lige sikker på Ole. Det er lidt svært det her, om det er en generel diskussion eller hvad det er, men vi har jo landet over et noget større sygefravær blandt lærerne. Og det kan der ingen, der kan være tjent med. Hverken samfundet eller lærerne eller skolen som sådan. Og det er en udfordring, så hjælp os med at give os nogle ordentlige arbejdsvilkår. Men når man retænker folkeskolen, så skal man også tænke i at gøre tingene på en helt anden måde, og man skal lade være med at tænke i den der opsplitning i for eksempel understøttende undervisning og træning og fordybelse. Tænk skolen som en helhed. Der er ikke sat de timekrav på andet end dansk og matematik og historie end fra ministeriets side og så der og Folketingets side. Det vil sige, at der er muligheder for at tænke en helt ny skole, hvor man tænker i meget større enheder og helheder, og så brug for guds skyld elevernes fantastiske kompetencer. Man skal jage eleverne væk fra skolen og lave projektopgaver, fordi de vil helst overnatte derovre, eller hvis man laver innovationsforløb med eleverne, så bliver de så ekstremt kreative, når man hører deres stemme, så eleverne får en større stemme og tager dem med på banen. Det er vi ikke gode nok til, det er jeg heller ikke gode nok til, men det skal vi forbedre. Jeg synes, det er rigtig godt at vide, at vi er på vej. Og er I fortrøstningsfulde? Silke, du skal jo ikke fortsætte, men hvad siger du? Bliver det godt at gå i skole næste år? Jamen altså, jeg vil sige det sådan, at med den nye, at implementeringen, altså så noget så stort som en skolereform, og den nye skolereform kræver selvfølgelig tid. Men altså, jeg vil sige det sådan altså for det meste har jeg været positiv. Selvfølgelig er der nogle ting, som kommer til at kræve nogle ændringer. Nå, okay, super. Selvfølgelig er der nogle ting, som kommer til at kræve noget reevaluering. Og det vil der selvfølgelig altid være. Men jeg tror også, det handler om at få eleverne ind og sørge for at høre elevernes stemme, og få sat noget elevinddragelse på skemaet også. Og ligesom få hørt eleverne og bruge det, og som der var sagt også, bruge elevernes kompetencer og få os med ind i mødelokalet, så vi kan få lavet den bedste skole for os alle sammen. Super, tak skal I have. Vi bliver desværre nødt til at gå videre til næste punkt. Vi tager lige et spørgsmål undervejs. Jamen, det var kun et godt råd til en skolebestyrelsesformand på en skole, hvor det virker som om eleverne er gladere for skolereformen, end lærerne og forældrene er. Hvor de positive ting faktisk kommer fra eleverne, som er glade for mange af tingene, mens at forældrene ringer og er vrede og sure og sygdom og forandringer, og lærerne også lidt vrede, sygdom og forandringer, mens eleverne faktisk virker tilfredse. Det synes jeg er en udfordrende ting at håndtere. Jeg ved ikke, om der er andre, der har nogle erfaringer på det punkt. Hvad siger I, forældre? Ja, altså, min erfaring i bestyrelsen er, at lærerne og pædagogerne har fået nogle ændrede arbejdstider og arbejdsvilkår. Men specielt pædagogerne er kommet ind med armene højt op over hovedet, for at de har fået et helt nyt arbejde. Det er en helt ny måde at arbejde på. Det er en helt ny måde at arbejde sammen med lærerne på, sammen med eleverne på. Så for dem er det en helt ny sådan en verdenssituation. På min egen skole har det i hvert fald været rigtig godt. Så det er i hvert fald mit udgangspunkt. Men jeg synes, det er pædagogerne. Jeg tænker også, at det er vigtigt, at forældrene bliver informeret om, hvad der foregår på skolen. Fordi de har brug for meget mere information, end man umiddelbart tænker. Hvis de ikke ved, hvad der foregår helt konkret, så er det alt for nemt at gå og gætte og lytte til løse rygter. Så samarbejdet mellem forældrene og skolen er simpelthen altafgørende for, at det her det kommer til at fungere. Og for at forældrene får et positivt syn på det også. Og snakker lærerne og pædagogerne op, så de kan yde noget bedre. Det er rigtig vigtigt. Og
personligt så synes jeg også, at man skal tænke på, at skolereformen er jo ikke noget, der skal sluttes i overmorgen. Det er noget, der skal være en ongoing proces de nærmeste år fremad. Og personligt er jeg specielt glad for, at man måske kan få noget praksisnær undervisning ud i samfundet i forhold til den åbne skole og nogle af de muligheder, der ligger deri. Men det er klart, at det er den her gang lidt anderledes end bare at tage ud og besøge en virksomhed og så gå hjem med en sodavand eller en hat på. Der skal også noget faglighed i det selvfølgelig, og det er klart, der er nogle ting der, som der skal ses på, og det skal vi jo så være sammen om at arbejde os frem imod. Super, tusind tak skal I have. Skal du have lov til at sige lidt? Det er så dejligt, når vi trækker dagsordenen, men vi skal nok nå alle punkterne, ellers så må vi jo skubbe den til næste gang. Vi forsøger at få det her udvidet til 2-3 timer alligevel. Nej, men jeg synes bare, jeg er nødt til at sige her i den sammenhæng også, at det, der udfordrer os som lærere, det er jo sådan set også de der faglige krav, der stilles. Og jeg synes, når du nu spurgte mig før med det, om hvad I må gerne være med til, så er jeg rigtig glad for at høre de kommentarer, der kommer omkring. Jamen altså også, at forældre er med til at tale, der er andre værdier i folkeskolen, end lige netop det faglige sluttal på 12 eller 10 eller 9, eller hvad det er for et tal, man kommer ud med. Så derfor er det rigtig vigtigt, at I også er med til at tale de nye ting i reformen op, som vi faktisk synes er rigtig gode. Jamen så giver os den opbakning, og det hørte jeg da også, så vil vi sige, tale det op, ikke også? Sige, at det er det, vi vil med vores folkeskole også. Det er andet end lige netop at blive rigtig, rigtig gode til dansk og tysk og alle de andre ting. Det vil vi også gerne. Men for alt i verden, så vil vi gerne have en god skole, hvor alle er glade for at komme. Jeg vil da lige tilføje, at vi har tilmeldt os, så vi deltager selvfølgelig i lærernes dag her i starten af oktober, sådan, så vi kommer med æbler. Men den tager vi, når du er gået hjem, Per, for det skal være en overraskelse også for dig. Og eleverne vil også være med, men vi fortæller ikke om det før til oktober. Det bliver så spændende. Godt. Tusind tak skal I have. Det er dejligt med en god debat. Nu skal vi desværre videre, eller vi skal videre til et punkt, som er lidt mere tungt. Fordi vi skal have kigget på økonomi, vi skal have kigget på budget. Og jeg har taget tallene med til jer her, og som I kan se, så står vi igen i en situation, hvor vi ikke får tilført flere penge. Det er svært at løfte reformen. Per har lidt været inde på, at der er ting, som ikke kan lade sig gøre. Og jeg kan også se, at vi måske får et problem i at lave lejrskoler igen i år. Vi vil rigtig, rigtig gerne have det prioriteret. Hvad siger du, Ole? Kan vi gøre det, vi gerne vil med de ressourcer, vi har fået stillet til rådighed? Der er ingen tvivl om, at vi får nok ikke flere ressourcer. Jeg har lige været til møde på kommunen, og der skal spares eller rettere tilpasses endnu en gang. Så en ting er sikkert, hvis vi beholder det niveau, vi har i øjeblikket, så tror jeg, at vi skal være tilfredse. Men det fraholder os jo ikke at prioritere tingene og gøre det på en fornuftig måde. Og når lejrskoler har et fornuftigt indhold, og lærerelever sætter pris på det, så fortsætter vi naturligvis med lejrskolerne efter den plan, vi plejer at gøre. Så må vi finde ud af, hvor tingene gøres mere hensigtsmæssigt og smartere på andre felter. Men jeg synes ikke, vi skal holde lige præcis noget af det, som er rigtig givetigt for læringsfællesskabet og det sociale sammenhæng, at skrotte det, fordi vi skal spare. Så må vi finde nogle andre steder med besparelserne. Er der nogen, der har nogle bud på, hvor det er, vi kan skrue på knapperne for at finde nogle penge? For jeg er fuldstændig enig med Ole i, vi skal holde fast i vores lejrskoler, de er vigtige. Jamen det jeg tænker, det er, at hvis det er den ramme, der er meldt ud, så er det ikke godt nok. Og så godkender vi bare ikke budgettet. Hvad siger vores skoleleder så til den? Jamen, altså rammen som sådan kan vi jo desværre ikke pille ved. Altså, det er jo et vilkår at operere efter den ramme, der er. Men vi kan jo være kreative i forhold til, hvis vi gerne vil lave lejrskoler, så har vi jo tidligere gjort det, at vi laver udvekslingsture, hvor det er, at eleverne kommer til, ja, vi har endda lavet det med Island og med England og Tyskland, at eleverne kommer ned og bor hos nogle andre, nogle i grupper, og så kommer de hjem og bor hos os bagefter. Det giver en fantastisk uprøvelighed. Det behøver ikke nødvendigvis alene at være udlandet. Man kunne jo altså også gøre det, at nordjyder kom til København, eller københavner kom til Sønderjylland eller Nordjylland. Det vil både være billigt, og det vil være meget oplevelsesrigt for eleverne. Så lad os prøve at tænke på en anden måde.
Ole, du har talt den varm. Nej, jeg synes, det er et rigtig spændende forslag fra forældrerepræsentationen om at sige, at det her budget, det er simpelthen ikke så godt, så vi vil godkende det. Jeg synes, det er en sag, som man skulle prøve lidt af. Og jeg smiler lidt, fordi at, rent faktisk er det, der sker i Odense i øjeblikket, hvis I har fulgt lidt med i det, at man faktisk synes, at bevillingerne er så dårlige, og man kan simpelthen ikke levere den vare, man gerne vil have leveret. Så skolebestyrelsen har nu bestemt sig for, at de ikke vil godkende budgettet. Og det synes jeg faktisk er et spændende initiativ at se, hvordan vores bevillende myndigheder, de vil reagere på det. Og derfor vil det i hvert fald få min opbakning, den protestbevægelse, eller hvad vi skal kalde den. Nu har jeg personligt lige været på en klassetur med Berlin med min klasse, og jeg ved, hvor vigtigt det faktisk kan være at komme på sådan en tur. Vi har en klasse, hvor der er delt ret meget op, og vi er i nogle små grupper, som går sammen. Men når du tager på sådan en klassetur en hel uge, og du bor på det samme hotel, så kommer du bare hinanden ved på en helt anden måde. Og man oplever nogle ting sammen, og man kommer til at opleve nogle ting sammen, som bare knytter en tættere på de personer, man er ved. Og det kan bare være enormt gavnligt for rigtig, rigtig mange klasser at komme på sådan en tur, hvor man ligesom kan få lov lige at få knyttet nogle bånd til de andre, også hvis der er kommet nogle nye ind løbende. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi kommer på de her ture, og jeg tror også, det er rigtig gavnligt ligesom at komme væk fra den almindelige undervisning sammen med dem, man er ved i dagligdagen, og opleve nogle nye ting. Så piller I ved den, mens jeg bruger den her. Jamen, jeg er fuldstændig enig. De der lejrskoler, de er vigtige, men vi sidder altså også med nogle tyskbøger på 7. og 8. årgang, som bare er så ringe. Så hvad skal vi prioritere, Ole? Så må vi prioritere lejrskolerne på en sådan måde, at det ikke koster lige så meget. Jeg har selv spillet meget håndbold i min tid, og jeg har overnattet på utrolig mange forskellige skoler i Danmark. Det er knap så dyrt, som hvis det er, man skal bo på andre steder, andre måder. Jeg synes ikke, man skal skrotte noget, hvis det er en succes. Og da lejrskolen er en succes, vil jeg gerne bide mig fast i det. Men vi må se på, hvor der kan prioriteres, og det er jo så, det må man jo sætte sig ned og se, hvordan bruger vi vores penge? Er der noget, vi kan gøre anderledes? Jamen, kunne man ikke også bare øge forældrebetalingen, eller udvide begrebet bring your own device, som jo alligevel er en udskrivning på 3-4.000 kroner per forælder? Det var lidt en provokation, ikke også? Det er jo sådan, at der er fri og lige adgang til det at gå i skole i Danmark. Altså, vi betaler jo allerede for mad, når de er afsted på tur. Og bring your own device, det kommer altså til at betyde rigtig meget for vores børn. Jeg har selv 3 børn. Jeg kan lige se 3 iPads, og den yngste, han har smadret den 3 gange, som jeg skal til at betale. Altså, det bliver simpelthen for dyrt, og så bliver jeg altså nødt til at overveje, om det er folkeskolen, jeg skal have mine børn i. Fordi jeg kan jo vælge en privatskole, hvor de får det udleveret. Så jeg vil være rigtig ked af, hvis vi begynder at snakke bring your own device af økonomiske årsager. Og så skal vi jo huske på, at folkeskolen skal være for alle, fordi det er det, der er så vigtigt. At vi har altså børn fra alle steder i vores by, der går her hos os. Christian? Jamen, jeg har hørt gennem det skolebestyrelsesnetværk, som jeg er i, at der er en af de andre skoler i kommunen, der sparer penge på rengøringsbudgettet. På den måde at forstå, at man simpelthen tager skoene af og har nogle hjemmesko med. Og på den måde så skal rengøringspersonalet faktisk ikke gøre så meget rent hver dag. Kunne det være en mulighed på vores skole også? Nu fik jeg jo mikrofonen, så kan jeg jo prøve at svare på det. Jamen det synes jeg da, man skal virkelig være kreativ på de forskellige områder, og hvis det er noget, der falder ind i et naturligt ting, at man tænker på den måde og gør det på den måde, så synes jeg da, at det vil være helt okay. Jeg har kendskab til mange skoler, hvor man har de ordninger, og hvor det fungerer rigtig godt, og det forlænger levetiden på mange af gulve og alt muligt andet. Også stole, som børnene så ikke sparker til, eller hvad de nu kunne finde på. Men det var sådan lige tilbage til den der lejrskole-tankegang. Altså jeg er også helt vild med at tage afsted med børnene, og jeg ved, det er fuldstændig rigtigt, hvad I siger, det giver nogle helt specielle oplevelser. Men jeg vil i hvert fald gerne sikre mig, at jeg har rullemadrassen, som jeg kan sove på, når jeg skal i gymnastiksalen eller et eller andet. Altså vi skal også passe på, det jeg siger her med, det er simpelthen, at vi ikke gør det for lavsigt igen. Altså vi skal overveje meget, hvad vi gør, men jeg er meget enig med Mette i,
at vi skal ikke begynde at opkræve penge for den her slags ting, så længe vi snakker om en folkeskole. Du må godt få lov at sige noget til os alle sammen, Ole, men jeg tror lige, Finn, han vil rigtig, rigtig gerne sige noget først. Det er fordi, nu er vi jo ved at tale en lille smule om prioriteringer. Og jeg har hørt en forening sige indtil flere gange, at forældre er en ressource. Og det vil sige, hvis vi skal inddrage vores forældre noget mere, jamen skulle vi så måske have nogle flere forældremøder? Og er der så råd til det? Igen er det et spørgsmål om prioritering. Der er råd til forældremøder, hvis man prioriterer det. Og det er jo en tidsmæssig prioritering, når lærernes arbejdsplan bliver lagt. Og jeg har ikke set det som et problem at lave flere forældremøder. Tværtimod har vi afsat 18 årlige timer til lærerne, hver enkelt lærer til forældremøder. Ikke samtaler, alene forældremøder og sociale arrangementer. Så jeg mener, ressourcen er der, hvis man prioriterer den. Du snakker rigtig meget om prioriteringer. Per, du får lige lov til at slutte punktet af, eller sådan i hvert fald inden jeg konkluderer på det. Okay, men jeg vil bare sige, at forældreinddragelsen for mig, den er andet end mødevirksomheden. Jeg så meget gerne, at forældre i alt hvad den kunne trække næsten, kom og efter aftale deltog i de forskellige aktiviteter, der var i løbet af dagen, eller på specielle uger, hvor man laver nogle forskellige ting. Selvfølgelig skal det ikke gå ud over sådan ligesom den planlagte forløb, men det, for mig er forældreinddragelse noget helt andet end bare afvikling af møder, fordi det er simpelthen at tage ud og være med i arbejdet på en eller anden måde. Og vi har lige taget kontaktforældre med, der stiller spørgsmål her. Et lille spørgsmål. Jeg tænkte, den her nye skoledag åbner op for sådan nogle længere forløb og noget fordybelse på nogle nye felter. Tænker ledelsen og skolebestyrelserne i for eksempel fonde, det vil sige andre steder, at hente penge end den traditionelle ramme? Hvor meget fylder det? Hvad siger du, Ole? Skal vi til at søge fonde? Altså, som kommunal ansat og skoleleder, så vil jeg ikke gå i spidsen for at søge fonde, men jeg vil på ingen måde forhindre forældrene i at gøre det. Der, hvor jeg er skoleleder, der har jeg indtryk af nogle gange, at det kan være svært. Det er velsitueret kommune i Danmark, måske Danmarks rigeste kommune, betaler 1,2 milliarder om året i mellemkommunal udligning. Så jeg tror ikke lige, det måske er der, man vil putte fondsmidler hen generelt. Men altså, forældrene skal være meget velkomne. Jeg bakker det også op, hvis der de vil prøve at fondstøtte noget. Men i bund og grund, så mener jeg også, at folkeskolen er en offentlig institution, som skal offentligt finansieres. Så jeg synes, det er på en eller anden måde nok så lige meget, hvor liberal med er. Så synes jeg måske ikke, det er det, der skal bære folkeskolen en privat finansiering. Jeg synes, vi skal tage det på som punkt. Undskyld, Grete, jeg bliver nødt til at lukke punktet ned nu her. Men jeg synes, vi skal tage på næste gang og snakke sponsorering. Vi har jo haft diskussionen før omkring legepladser. Er det sponsering af legepladser, vi gerne vil have? Kunne vi have en rejsesponsor? Og så kan jeg se, Ole, hvis vi lige får til referat, at vi skal have kigget på, hvordan vi forlejer skolerne til at hænge sammen. Vi skal have kigget på skole-hjem-samarbejdet. Hvordan vi får den plads, vi har brug for til det. Jeg synes, det var en smadret god idé omkring rengøring. Kunne vi gøre noget med skofri skole? Og så i det hele taget kigge på inddragelse af forældre, jo måske også i forbindelse med åben skole, som eleverne roste sådan før. Så der er lidt budgetting. Du får den lige om lidt. Nej, det ved jeg sådan set ikke, om du gør. Og så tænker jeg, Finn, du bragte det der op med, eller var det dig, Christian, med, om hvad gør de andre? Skal vi nægte og godkende budgettet? Hvem kunne være interesseret i at hive fat i nogle af de andre skolebestyrelser og høre, hvad de har gang i? Og se, om vi måske skulle lære noget af det, de gør i Odense. Jeg vil faktisk gerne have Ole til at svare først, men Finn, nu du har taget mikrofonen, betyder det, at du vil tage fat i netværket, og måske også finde en i Odense, så vi kunne høre, hvad der foregår derovre? Nu har jeg jo netop fået oprettet det her lokale netværk, så selvfølgelig gør jeg det. Tak. Og hvad siger du, Ole? I bemærkede, at ikke medlemmet af skolebestyrelsen, skolelederen, han skyndte sig at notere, for han er jo sekretær for skolebestyrelsen, så han skyndte sig at notere de 3 punkter, som han skulle arbejde videre med. Vi så det godt, det var så flot. Tak.
Han vil stemme imod budgettet. Ja, men jeg tænker, vi bliver nødt til at udskyde den der godkendelse ind til Ole lige har fået kigget på det. Og så skal vi jo også have fat i de andre skolebestyrelser. Så rigtig spændende punkt. Nu har vi faktisk det store punkt tilbage, fordi vi skal jo have kigget på det her princip, som vi har arbejdet med. Arbejdsgruppen er godt færdig. Jeg ved ikke, hvem vil præsentere det herovre, jer forældre, der har arbejdet med det? Nå. Finn, du vil så gerne sige noget. Er du sød at gøre det? Får jeg nu endelig lov? Ja. Jeg vil gerne lige have lov til at rose os i vores udvalg, da vi lavede det, fordi vi har jo bygget det op efter den standardskabelon, som vi har vedtaget, altså et formål, mål, og så være skolens ansvar, forældrenes ansvar. Jeg er personligt en lille smule ikke altid helt enig i de ord, der står, fordi jeg vil jo gerne have, at vores skole stiller nogle større krav til vores forældre. Men det, der er ideen i det her, det er, at vi skal vi skal gerne have godkendt principper for forældrenes deltagelse i deres børns læring. Jeg læser lige hurtigt op, hvad vores formål er. Princippet skal sikre, at skolen og forældrene i samarbejde tager ansvar for det enkelte barns faglige, sociale og dannelsesmæssige udvikling. Og det har vi haft en del drøftelse af, og især det her med det dannelsesmæssige. Men det mener vi også er vigtigt. Må jeg kommentere på det nu? Fordi det er jo sådan set bare det, der står i formålsparagrafen i folkeskoleloven, så behøver det at stå i vores princip? Vi mener i hvert fald i udvalget, det er vigtigt, at vi præciserer, at det er det, som vi vil på vores skole. Altså, vi understreger det. Så der skal bare stå, at vi følger folkeskoleloven? Det var da en anden måde at formulere sig på. Ja. Jamen det er jo vigtigt. Mette, jeg synes, det kan man selvfølgelig godt diskutere, men jeg synes, der er ikke ret mange forældre og interessenter omkring skolen, der går ind og læser hele formålsparagrafen for folkeskolen. Men det er rigtigt, det er ens det her. Men jeg synes faktisk, at lokalt for jer kan være en vis interesse i, at man går ind og så fremhæver netop det her, som er så smukt i paragrafen. Og derfor er jeg meget enig med forældrene i, at det bør også stå i den lokale principprogram på det her felt. Vi havde jo en længere drøftelse af det, og vi var så glade for, at vores elever bakkede os op i, at det her, det skal stå der. Godt. Så jeg synes, det er smukt. Jeg er vild med formålsparagrafen, så jeg synes, det er smukt. Lad os beholde den der. I har sat nogle mål op. Målet er, at alle forældres ressourcer udnyttes så godt som overhovedet muligt. Og det er en, som jeg synes, vi lige skal drøfte lidt mere, fordi det er her, hvor jeg mener, at vi skal have vores skole noget mere på banen, end vi har haft indtil nu. Og det ved jeg ikke, vi har måske nogle af de forslag herovre frem. Jeg ved ikke, om Ole lige, eller en af fra skolen lige vil uddybe, hvad I tænker om den. Om hvad specielt? Jeg synes, det er meget nydeligt formuleret, og det går jo også på, at vi skal åbne skolen mod det omgivende samfund, og der sidder forældrene med en nøgle til at både at bruge deres ressourcer relateret til at være gæstelærer på skolen, men også at nogle gange at tage klasser eller børn med i virksomheder, enten i grupper af børn eller hele klasser, og fortælle, hvad de laver, sådan så at vi ikke skal høre det her med, hvad laver din far? Og så siger barnet, ja, han spiser madpakker, for han går hjemmefra hver morgen og har en madpakke mere, når han kommer hjem, sådan spist. Så kan de måske også se, hvad forældrene laver, når de går på arbejde. Må jeg sige noget? Ja, okay. Ja, værsgo til det. Jamen altså, vi elever, vi har faktisk oplevet på et tidspunkt, hvor det var, at der ligesom kom nogle forældre ind og fortalte lidt om, hvad de lavede i deres hverdag. Og det var faktisk noget, som var utrolig spændende. Vi fik blandt andet en sygeplejerske ind, som lærte os at lave sprøjter og stikke lidt i appelsiner og sådan noget. Og det var i hvert fald noget, der gjorde stort indtryk på eleverne, så det er faktisk en meget fed mulighed ligesom at få eleverne inddraget. Og samtidig så kan man sige, at det er jo også en stor del af deres børns skolegang, at de ligesom er indblandet, fordi at lige nu der er det jo oftest den her, at forældrene kommer hjem, eller eleverne kommer hjem, forældrene spørger, har I haft en god dag, og hvad har I lavet? Og eleverne svarer, fint, og så går de ellers ind på værelset, og derfor er det rigtig vigtigt, at man også er orienteret som forældre om, hvad ens elever egentlig og ens børn går og laver, og hvor langt de er fagligt og socialt selvfølgelig.
Hvad siger du, Per? Er det lige så smukt som formålet, vi har med? Jeg ser bare, at jeg håber på, og det har jeg jo med det kendskab, jeg har til jer som forældre, at I vil selvfølgelig også fuldstændig leve op til det her. Fordi et er at sætte det på ord, noget andet er at føre det ud i praksis. Og det kommer selvfølgelig længere hen, når vi kommer hen under skolens ansvar. Jeg kan godt læse, at I har skrevet, at skolelederen han skal sørge for at få lavet de huller, så I som forældre kan komme ind på de rigtige tidspunkter. Ja, men nej, pjat. Jeg synes, jeg er meget enig i, at det er en rigtig god idé, og jeg har akkurat de samme oplevelser, som Miranda giver et bud på, at det at møde de andre forældre, og hvordan de ligesom kan vise, hvordan arbejder vi på vores arbejdsplads, det giver sådan et helt andet input til hverdagen. Og det liv, det er også en god rekruttering. Den sygeplejerske har garanteret tænkt på, her er 3 eller 4, som jeg kan få sygeplejeskole om nogle år, ikke? Så jeg må lige give den en ekstra tur her. Så det er et godt vindue for erhvervslivet at komme ind på den måde også. Og en god og positiv måde. Jeg synes altid, det er nogle rigtig gode formuleringer, der er. Man skal bare lige være opmærksom på, at det ikke får karakter af, at skolen stiller krav til forældrene, og forældrene stiller krav til skolen. For det er ikke, vi er ikke ude på at grave grøfter. Der er nogle skoler, der har det her, men når din barn kommer i skole, forventer vi, at de er udhvilet og har børstet tænder og renset negle og er læringsparate, og så siger forældrene på den anden, og så skal læreren også komme til tiden og alt det der. Det er en dårlig måde at gøre det på. Jeg synes, det her, det er med respekt for den måde, det er formuleret, jeg synes, at det er ganske okay at have nogle hensigtserklæringer og nogle ting, der skal gøres. Ja, jeg kan høre herovre, der er I enige i målene. Finn, vil du fortsætte? Nu har Christian godt nok taget mikrofonen, og det plejer at gå rigtig galt, når han gør det. Nej, jeg skal nok holde det kort i dag. Nej, men det er vigtigt, at vi også måske får oprettet den der forældrebank, fordi det har jo også lidt at gøre med at kende hinanden og netop øge trivselen i klassen og i sammenholdet og så videre. Så på den måde, så er det jo også rigtig godt, hvis vi hver især måske ved, hvad vi laver. Altså, så når jeg som forælder også ved, hvad nogle af de andre forældre går og laver. Altså den der samtale får vi jo nogle gange ikke rigtig skudt hul på, og det synes jeg er dejligt. Super, jeg synes vi skal springe over til hvad I har på som ansvarsområder her. Fordi jeg har et møde, jeg leder, og jeg vil gerne have, at vi bliver færdige til tiden, fordi du skal også hjem og se et eller andet fodbold, ikke? Så er du sød og gå videre Jamen, det er faktisk lige det, jeg vil, fordi nu hører jeg jo, at både ledere og medarbejdere siger, at forældre er en ressource, I vil trække på os. Vores elever siger, at forældrene, vi kan sgu noget. Det glæder og fryder mit gamle faderhjerte jo utrolig meget. Det jeg så også dermed hører, måske, det er, at nu forpligter skolen sig til at bruge os. Det vil vi mægtig gerne. Udfordringen for skolen har nogle gange været, også for vores skole her, at forældrene er meget engagerede i at lave noget for deres egen børn i deres eget barns klasse, men vi vil jo gerne se, at forældrene har et overordnet ansvar for hele skolen, og ikke kun tænker i deres eget barn. Men det kommer jeg også lige tilbage til, når vi skal til det med skolens ansvar og forældrenes ansvar. Vi har lige en kontaktforælder på besøg. Ja. Jeg vil bare gerne sige, at jeg synes, det er rigtig fint, at både skoleledere, bestyrelse, elever og lærere alle sammen synes, det er sådan en god idé med forældrene, der kommer ud. Jeg har haft 3 børn, og jeg har 6 børnebørn, der også er i klasse. Jeg har kun én eneste gang fået en henvendelse om at komme over på en skole og fortælle, hvad jeg lavede. Og jeg har tilbudt det. Så altså, det er ikke... Du skal bare være bedstemor på vores skole heroppe. Det bliver det så godt. Og jeg havde det rigtig sjovt, for jeg laver sådan noget ret nørdet noget, og det synes, eleverne var meget morsomt. I stedet, da jeg fortalte, at jeg arbejdede en del med forskning, og det var omkring sådan fortiden, og så var der en af børnene, der spurgte, kan man blive ved med det? Og så måtte jeg jo sige, ja, det kunne man, for det er det eneste, der bliver mere og mere af. Vi kender ikke fremtiden, og nutiden er kun lige nu, men fortiden er der rigtig meget af. Men jeg er kun blevet spurgt af alle de gange, en eneste gang, og kun til én klasse. Så hvis I gerne vil det, så kan I bare komme på banen. Du har den første, Per. Jamen, jeg skulle bare lige have dit kort. Fordi nej, men det er noget af det, som vi skal være rigtig gode til som skole. Og lytte os til, jamen, hvad er der egentlig for nogle tilbud, der ligger ude. Og det er også, hvis vi lige skal tilbage til reformpunktet, uden at det bliver langt, så ligger der også i det inddragelse af frivillige på en eller anden måde. Og i den betragtning her, der kigger jeg lidt på dig som frivillig, og så siger, okay, du har et tilbud, som du gerne vil ind med, og det er den måde, som jeg gerne vil inddrage som lærer,
gerne vil have inddraget de frivillige på en eller anden måde, det er netop, når man har den tilbud, og så skal vi selvfølgelig være gode og opmærksomme på at tage imod dem. Vi har en kontaktforælder mere, og så tror jeg Det er rigtig dejligt at besøge alle de kontaktforældre i aften. Bare et hurtigt spørgsmål, fordi jeg synes, det er svært at holde styr på, om forældrenes deltagelse i børnenes læring er den der projektting med at komme og fortælle om, at de er politibetjente eller sagfører, eller hvad de nu er, eller om det er den mere dag til dag spørgen ind til skolen, bakke op om skolen, tale pænt om lærerne, tale pænt om ledelsen, lad være at overtræde de trafikforhold, der er lavet omkring skolen, altså om det er den daglige dag, eller om det er den der mere projektorienterede, komme og lære at spille skak. Så hvad er det for en af forældredeltagelses livlinerne, vi har fat i her? Ja, til det hele faktisk. I dag har vi kun taget få punkter med, som handler om omkring undervisning, hvor forældrene kan få lov til at være inde som aktiv deltager. Men det er forældrebank-tankegangen snarere end det er hele den der med rene negle og veludhvilet og lade være at køre på fortoget og sådan noget. Lige præcis. Lige i aften. Men den anden del ligger også inde i det store princip. Vi har lige en enkelt kommentar mere. Jo, hvis jeg lige må kommentere på den også, fordi det er jo nok også der, hvor vi som lærere skal være en lille smule bedre til at tænke ind, så sige, når, hvis der nu var så noget med at stikke i en appelsin, altså på en eller anden måde, så er det jo noget erhvervs... nej, men altså, bare for at bruge eksempel, ikke også? Så kommer der en sygeplejerske ind, så skal vi måske ligesom opfatte det som en ressource, i stedet for at sige noget af den forpligtelse til, vi har til at fortælle børnene om, hvilke muligheder der er uddannelsesmæssigt bagefter og sådan noget. Der skal vi måske gribe den chance og så sige, at her var en oplagt mulighed, og det faktisk er en del af vores undervisning, der bliver leveret på den måde af en tredje part. Så vi har lige en enkelt kommentar mere. Nu er jeg godt nok lige sent tilkommer til den her debat, men vi kommer fra Ungerådet i Vesthimmerland, som er ligesom byrådet bare for unge. Og der har vi også sådan lidt fokus på, hvad synes I om forældrenes måske lidt mere egoistiske eller individualistiske syn, de måske har fået på jeres elever, det som er til læreren, om I, hvad det danner billede? Det synes jeg jo ikke, vi har i vores skolebestyrelse. Nej, men jeg er faktisk meget enig med dig, og det var den kommentar, jeg havde til selve det der med, hvad forældrenes ansvar er. Det er meget møntet på ens eget barn, hvor jeg godt kunne tænke mig, at man fik en drejning, at man havde et ansvar over for helheden, altså det at have et ansvar over for klassen, have et ansvar over sammen med de andre forældre i forhold til at lave noget godt i en klasse for alle børnene, og ikke kun i forhold til ens eget barn. Der kunne jeg godt tænke mig, jeg ser nogle steder, der står, at det relaterer sig til dit barn. Selvfølgelig er det primært i forhold til ens eget barn, men det betyder rigtig meget for klassen og klassens udvikling og udbyttet af undervisningen og udbyttet af læringen, at man tænker mere bredt, i stedet for kun på sit eget barn. Tænker du det som til? Skal det være en tilføjelse? Jeg vil gerne lave det som en slags ændringsforslag, eller i hvert fald på en eller anden måde formulere det ind i princippet, sådan så at man tænkte også på helheden, og ikke kun på et enkelt barn. Se, nu er det ligesom i en rigtig skolebestyrelse, hvor skolelederen og læreren og formanden sidder og snakker hele tiden, og alle andre ikke kommer til ord. Det vil jeg selvfølgelig ikke lade gå forbi mig heller. Jeg synes faktisk, at det er rigtig vigtigt at have det her, fordi vi kommer ingen vegne med folkeskolen, hvis ikke vi kan sørge for at få forældrenes opbakning. Så jeg vælger at læse det her på den måde, at det er det, den enkelte forælder gør over for sit eget barn derhjemme også, og kobler det ikke sådan set lige med den her måde, hvor de kommer ind i skolen på. Fordi det er rigtigt, når de kommer ind i skolen, så har de en tendens til at kunne komme i deres egen barns klasse. Og det kunne jeg også godt tænke mig, at en bank eller på en eller anden måde sikrede, at man så kunne sige, at vi kunne bruges nogle gange, og vi kunne også komme i andre klasser end lige vores egen børns. Men jeg synes faktisk, de sidste 3 ting, uden de er blevet gennemgået af jer endnu, så synes jeg, de er rigtig væsentlige for den måde, som forældrene laver opbakning til skolen på, og hjælper deres barn derhjemme med at blive en rigtig god elev. Du har jo fuldstændig ret i, at det plejer tit at være jer, der tager en stor del af dagsordenen. Og formanden især, ja. Men sådan er det jo. Så er det jo godt, jeg er forældrevalgt. Jeg bliver nødt til at sige, vi bliver nødt til at springe gennemgangen lidt over, og så gå mere til konklusionerne efterhånden. Per synes, det er rigtig, rigtig godt, at forældrene skal det her. Jeg synes altså, I er noget slatne i den der tilstræber, sørge for, tilstræber at deltage. Hvorfor står der ikke, forældrene skal komme? Jeg synes, Per, når du inviterer i din klasse, jeg synes bare ikke, det er godt nok, at det kun er halvdelen af forældrene, der kommer.
Hvorfor pokker har I ikke i arbejdsgruppen skrevet, forældrene skal fanden galme komme, når skolen inviterer? Ja, men det var vi også meget oppe at diskutere. Fordi jeg har i hvert fald den holdning, at hvis vi skal gøre noget for inklusionen, og hvis vi skal gøre noget for, at vores klassefællesskab bliver i orden, og hvis vi på den måde skal bakke op, så er det også vigtigt, at vi kommer. Og det er rigtigt. Jeg er personligt den holdning, at vi skal komme, i hvert fald i aften. Så sådan nogle vage ord som tilstræber, den er jeg heller ikke. Men jeg må bøje mig for argumenterne, Finn. Jamen, en af grundene til, at vi skrev tilstræbe, det er jo fordi, at når jeg nu er far til Silke, så er hun jo meget, meget ked af, at der skal stå, at jeg skal komme ned, og det vil være lidt pinligt for hende, så det var egentlig en af årsagen. Så af hensyn til vores elever har vi skrevet tilstræber. Det må du altså finde dig i, Silke. Jeg ved godt, at han er pinlig, men det er lidt vigtigt, at de der forældre kommer. Hvad siger du, Ole? Kan vi ikke lave det sådan her? Forældrene skal komme. Man kunne måske finde en mellemting mellem skal og tilstræbes, fordi vi kan jo ikke kommandere med forældrene og sige, at de skal. Men vi kan måske skrive forventer. Vi forventer, at forældrene kommer. Men tilstræber, det kan jeg godt se, det er så måske lidt blødt. Men skolen har en forventning til, at forældrene kommer. Er der ikke lige en, der gider at slå op i håndbogen og se, kan vi skrive skal? Hvad står der i håndbogen? Jeg kan ikke lige huske håndbogen her, men det er klart, at der er jo heller ikke nogen sanktionsmuligheder på den måde. Vi kan jo ikke bare smide børn og forældre ud, hvis ikke de kommer til et arrangement. Men det er klart, at vi kan godt have en værdi her på skolen om, at de skal komme. Og jeg tror da også, at vores børn godt kan lide, at vi kommer. Jamen, jeg tror bare, det er rigtig vigtigt, at der selvfølgelig er en mentalitet omkring, at man selvfølgelig kommer, når der er noget på skolen. Jeg tror, problemet ved at skrive skade, det er, at så er du ligesom forpligtet, og hvad skal der så ske, når man ikke kommer, hvis man så ikke har mulighed for at komme? Skal du så have en bøde, og hvad skal man så gøre? Jeg tror det der er problemet ved at skrive skade. Men selvfølgelig er det vigtigt, at der er en mentalitet om, at når der er noget på skolen, så møder man selvfølgelig op. Hvis jeg har hørt nogle politikere snakke om, at så kan man trække i børnechecken. Kan vi gøre det? Det er noget af en tone, du lægger for dagen i dag med det, synes jeg. Jeg synes, at der er sagt rigtig meget omkring det her. Så sige, jamen, havde det været en friskole eller en privat skole, vi arbejdede med, så kunne man sådan set godt have gjort det med skal, fordi der har man muligheden for at gøre de her ting. Men i en folkeskole, der synes jeg, at det kan godt være, at ordvalget skal strammes en lille smule op og sige, at det er simpelthen en forventning, vi har til vores forældre. Men direkte at skrive det som en skal, det må jeg fraråde, at man gør. Jamen nu fik jeg jo lige slået op, Grete. Du skal lige sige noget, inden jeg lige læser det op, jeg har det vil jeg meget her. gerne, fordi vi kan ikke skrive skal, fordi forældrene de er forskellige alle sammen, og de har forskellige baggrund og forskellige ressourcer. Og selv de mest ressourcestærke, de kan have dage, hvor det bare ikke hænger sammen, og hvor man simpelthen ikke har overskud til at møde op. Vi kan tvinge hesten til truden, men vi kan ikke tvinge den til at drikke. Altså, det holder simpelthen ikke at skrive skal. Vi bliver nødt til at tage hensyn til, at vi er forskellige, og så må vi arbejde på, hvordan vi kan hjælpe hinanden til at blive bedre til at møde op alle sammen. For eksempel ringe til dem, der ikke kommer, og sige, skal jeg ikke lige komme forbi og hente dig, eller hvad vi nu kan finde på af gode idéer. Vi har lige fået lederen af kontaktforældrerådet også. Ja, jeg læste lige folkeskoleloven i går aftes. Jeg mener, der i paragraf 3 står der, elever og forældre skal samarbejde med skolen. Så kan vi da også skrive det, kan vi ikke? Det var da en skide god idé. Jeg er så glad for, at også kontaktforældre, de læser i folkeskoleloven. Men jeg er så nede i paragraf 44 omkring principperne, fordi det står også her i håndbogen, at principper er retningslinjer for hvordan skolens daglige ledelse skal forvalte skolens virksomhed. Og retningslinjer, det kan ikke være skal. Så vi kan se, det der skal, det bliver lidt for meget regel. Det er jeg rigtig ked af. Men kunne vi stramme den op og så skrive bør? Og jeg synes også, det bør heroppe skolen skal. Eller forventes at deltage. Ja, forventes at deltage. Det kunne være godt. Ja. Kan vi så også sige, at skolen forventes at planlægge undervisningen? Og så videre, ikke? Altså, eller skal vi også bare tilstræbe den? Hvad siger du, Per, når du planlægger? Nu er det ikke mig, der er skoleleder, men hvis jeg havde været skoleleder, så ville jeg sige, at det var bedst, at der stod tilstræber. Fordi det er en hensigtserklæring om, at man gerne vil gøre det på den måde.
Og det synes jeg egentlig er nok, at man tilkendegiver, jamen det vil vi med de andre ting, der er formuleret, der er det den retning, vi går i. Og så må I som forældre simpelthen sige næste gang, Ole, hvad var det for noget, du lavede der? Det var da helt forkert, fordi det var da i strid modsætning med det, vi gerne ville. Så jeg synes, at deroppe, der beholder man tilstræb, og det vil jeg anbefale. Jeg vil foreslå, at skolebestyrelsen skriver forventer, men hvis de fastholder at skrive tilstræber, så er jeg helt sikker på, at det gør nogen forskel i praksis. Det var rigtig dejligt. Jeg synes, vi lukker punktet nu. Det er super godt arbejde, I har lavet i arbejdsgruppen med de ændringer, vi har haft inde over her. Så har vi princippet, og vi glæder os til at se det ude i virkeligheden, og så kan vi jo føre tilsyn på det om et halvt års tid. Christian, jeg ved godt, du rigtig gerne vil sige noget nu. Er princippet så godkendt med de rettelser, vi er blevet enige om? Ordrettelser? Jeg synes principielt, skal vi lige se rettelserne næste gang, og så godkender vi det næste gang, for at være helt sikker på, at der kommer til at stå det, som vi har. Og Ole, du har selvfølgelig fået til referat, hvad det er, vi har snakket om. Ja, tak skal du have. Det bliver meddelelsespunktet, det bliver rigtig, rigtig kort i aften, så jeg vil lige høre, igen vil jeg gerne starte med jer elever. Vil I ikke fortælle lidt om sidste skoledag, eller hvad det er, vi har haft gang i for nylig, som har været super godt? Jamen altså, generelt har vi haft nogle projekter kørende og nogle ting. Blandt andet noget elevinddragelse har vi haft kørende for ligesom at tjekke, for at finde ud af, hvor godt det virker, og vi har haft nogle rigtig positive resultater. Vi skal også til at lave nogle flere projekter. Har vi faktisk fået nogle bevilling til noget hvad det hedder, både også noget elevinddragelse i måske nogle lidt mindre klasser, har vi også fået noget bevilling til at lave noget forskningsprojekt på der. Skide godt. Super. Du behøver ikke at sige noget, Silke, men du må gerne. Jeg kan godt sige noget. Tak. Jamen altså, man kan sige, jeg har jo haft sidste skoledag, jeg er i gang med mine eksamener nu, så det bliver super lækkert at være færdig med Var du en af dem, der skulle op til dans 2 gange, fordi teknikken... Det var jeg i hvert fald. Og det var på mange måder ikke særlig sjovt, faktisk. Men faktisk så blev jeg overrasket over reaktionen fra min klasse. Det var egentlig, wow, hvor fedt, så kan vi få en bedre karakter. Og min egen reaktion var mere, nederen. Men sådan kan det jo være. Så det er klart, digitalisering skal der arbejdes med, fordi digitalisering vil vi gerne have i folkeskolen. Super. Har du også nogle meddelelser, Ole? Jeg vil bare rose eleverne for sidste skoledag. Det var endnu en gang en fornøjelse at se, at de gjorde det på en ordentlig måde, og respekt for de andre elever på skolen. Jeg er også glad for den afgangsfilm, de lavede i år, som de bygger videre på fra sidste år og fra forrige år. Det har været rigtig spændende, og jeg glæder mig over, at jeg ikke kom på forsiden af Ekstrabladet som for 4 år siden, hvor det var, at den var for våget. Tak for det. Og hvad siger du, Per? Er I ved at være sommerferie klar? Helt og holden. Og jeg vil benytte lejligheden til at ønske jer alle sammen god sommerferie, og jeg synes sådan set, at det har været utrolig lækkert igen at opleve jer elever på den her positive måde, og I trods alt, selvom vi har haft mange gnidninger undervejs, så har det alligevel været et positivt syn, der altid har mødt os, og I har altid talt pænt om os lærere og skolen, selvom I sikkert ikke altid har ment det helt. Så skal I have ros for, at I hvert fald har gjort det udadtil. I har været med til at tale skolen og lærerne op. Det synes jeg, I skal have ros for. Det er jo vores børn, så selvfølgelig. Tak skal du have, Per. Hvad siger forældrene? Er der nogen meddelelser? Ja, der er lige kommet en mail ind ad døren her for 3 dage siden om, at vi skal have udpeget en delegeret til Skoleforældres landsmøde, som er i november måned, så det skal vi lige huske. Det vil jeg gerne. Kan jeg få lov? Er der nogen af jer andre, der vil med? Skal vi sende med det? Tør vi sende med det? Du var der også sidste år, nej. Super, tak skal I have. Tak fordi I kom og lyttede til et skolebestyrelsesmøde. Det blev lidt mere stand-up og lidt sjovere, end det kan være. Men det viser også, hvad det er, vi arbejder med. Altså, det er tilsynet, det er at spørge ind til, hvordan er det foregår på en skole. Det er økonomien og prioriterende. Og så er det også, hvordan arbejder vi med principperne ude i skolen. Det er mindst lige så underholdende at sidde i skolebestyrelsen, som det vi har lavet her. Og vi har et fantastisk samarbejde langt de fleste steder med vores sekretær og skoleleder. Men det er lige før, I skulle have lov til at bukke, ikke også? Med vores personalerepræsentanter og jo især eleverne, som det hele handler om. Så tak fordi I ville se det her i stedet for at se Disney Show, og jeg beklager baggrundstapetet af lyd her. Jeg ved ikke, om det har været godt hele vejen, men det har i hvert fald været en ny oplevelse, så godt folkemøde. Det er i hvert fald kulturstøttet af Nordisk Kulturråd.